VM i Katar er over os. Stemningen er overalt. Men hvis man skal gøre det op, hvad man helst vil have, et glas Salted Caramel Moonshine af sindssygt høj kvalitet fra Crack, eller et stykke med Katar, så synes jeg, det er et rimelig nemt regnestykke at gøre op. Crack er bæredygtigt lagret. Katar hader homoseksuelle. 1-0 Crack. Lige der. Crack, det er en hyldest til min irske far. Katar derimod, de hader stadig homoseksuelle. Så 2-0. Antal arbejdere, der er døde under tilblivelsen af VM i Katar. Over 6.000. Antal arbejdere, der er døde under tilblivelsen af Crack. Under 6.000. Vi er stadig under 6, ikke? En del af overskuddet fra cracksalget går også til verdens skove, hvor det eneste Katar har at gøre med skove, det er selvfølgelig, at de rydder dem for at få plads til alle massegravene. 4-4-4-4-0, 4-0, 4-0. Crack efterlader en bedre smag i munden end VM i Katar. Men mindre vi vinder, så kan det her